Dagen efter Boost Junkie Beats Meet. Fuck, det var sindssygt. Tak til alle, der kom, og tusind tak, fordi I var så gode til at rydde op. Det var den fedeste vibe dernede. Hvad hedder det? I dag der skal vi til Grand Prix ind i byen. Det er derfor, jeg selv er træt ud. Det er om morgenen. Vi har brugt lidt tid på at forberede og rydde op i morgen. Vi holder os lidt ulovligt parkeret her, så... Ja, vi har taget Lukas med. Og nu skal vi ud og se på noget race inde i København. Det bliver spændende. Rimelig seriøse kasser, der er ved indgangen, og jeg tror, vi er 200-300 meter væk, og man kan virkelig høre motorlyden. Og her har vi den første M3'er, der nogensinde er lavet i Touring. Det er altså en jernlød kasse. Den første officielle BMW selv har bygget i hvert fald. 510 hyper. Hør kæft, idiot. Jeg har aldrig set sådan en Touring M3 i virkeligheden. I dag har jeg set to. Rock, den er hård, mand. Altså 25 års jubilæum og sølvbryllup, han fejrer her. Og fødselsdagsgaven fra Jacques Nellemann, arrangørgruppen. Det er altså en køretur i denne her Aston Martin GT4. Nå, vi har fået de stikkerne, vi er kommet tilbage i autopartstanden, og så fandt vi Sebastian Dolce Media ind og søg på ham på Instagram. Du kan se, han får faktisk, jeg ved ikke, men han er i hvert fald på arbejde, og han sidder bare her. Hold kæft, det er nemt at være fotograf, mand. Direkte ind i barrieren under gul flag. Ja, det skal gerne at se på sådan noget der. Jeg bliver helt bømt. Alt væsentligt muskler i, og ser sådan en skyline med en ordentlig.
helt ind i sjælen. Ja, der er allerede til sit kamp med ham. Jeg kan simpelthen ikke huske, at politik eller laver noget, som resulterer i sådan noget derude, som gør det svært at holde friktion, eller hvad søren det kan være. Billedet her, altså Tim DeFoss. Politik kan jo principielt også bare være trukket af med, altså motorproblemer, det kan være hans motor, der dækker væske eller andet, og så har han sådan en glæde baglæns ind der, fordi der er en åbning. Og her kommer billederne af Isan Skyler, der simpelthen bare understyrer direkte ind i barrieren. Direkte ind i barrieren med en rimelig stor fart. Altså på et dobbelt gul bevægt flag, der er det ikke særlig godt kørt. Det er ikke så imponerende. Det var det klasse Grand Prix for i år. Det var super fedt at komme ind og se, men jeg er fandme færdig benene, og det er Emma også efter i går dagens træf. Så tusind tak for billetterne, og tak fordi vi ville komme ind og kigge forbi. Og tak til alle, der kom forbi vores træf i går. Det var i hjernedødt fedt. Og lige inden vi slutter helt, så skal vi lige se den her fede Subaru. Kæft, den er flot lavet. Den er også meget sej, den der Bentley Continental Cabriolet.